Hej og velkommen til endnu en video om Clash Royale på dansk. Jeg har fået en Epic Chest, og den tænker jeg lige, at vi skal se, hvad der er i. Forhåbentlig kan vi få noget, der er... For eksempel Gollums kunne være rart, men Dark Prince kunne være fuldstændig ligegyldigt. Et af de mest ubrugelige kort i Clash Royale lige for tiden, så det er jo fedt, at det er det, man får. Clan Chest har vi fået unlocked, så skal vi bare se, hvad vi får i den. Jeg vil jo stadig gerne have nogle Hog Riders, men det er som om, at Supercell ikke rigtig mener, det er det, jeg skal have lige for tiden. Så... Storm Tower, Dark Goblins, Goblin Hot, Elite Barons, Inferno Tower, Skeleton Army og Bomber. Det virker... Altså, det er jo ligegyldigt. Ligegyldigt. Jeg havde egentlig tænkt mig at lave et troll deck, men så jeg, at der var nogen, der begyndte at spille med Rocket og Hog Rider. Og det tænker jeg også lige, at jeg skal prøve på. Bum, bum. Fordi Rocket er uden tvivl et af mine yndlingskort. Vi prøver at spille noget latter med det. Se hvordan det kommer til at gå. Grunden til at jeg godt kan lide Rocket'en, det er fordi man kan få vildt god value for den. Og så længe man ikke bruger den sammen med en Expo for eksempel, så synes jeg egentlig ikke, at det er et kedeligt kort at spille med. Allerede her kan man egentlig godt argumentere for at bruge Rocket'en, fordi at jeg får skadet rigtig fint på tårnet, og jeg får taget tre af hans elixir ud. Det der så godt kunne at blive et problem, det er at counter den her. Lidt strenge. Og level 10, level 13 kommer. Prøv, hvad sker der, ikke? Altså, det er simpelthen så vanvittigt. Han har spillet med Wild Giant lige siden det lortekort, det kom ud. Og han kan sikkert intet andet end bare at fyre sin Royal Giant afsted og håbe på det bedste. Men nu må vi se, om vi ikke kan få counter ham her på en relativt fornuftig måde. Lidt irriterende er, at hans Princess vælger at skyde på tårnet frem for min Ice Column. Men det kunne stå værre til, når man tænker på, at han smed Elite Barons efter min Hog Rider, som egentlig burde have countered det helt perfekt. Det gjorde det heldigvis ikke, så... Og jeg tror bare igen, at jeg smider min Rocket afsted i hovedet på den her Ice Wizard. Det er lidt tarvligt, det her. Det er ikke helt optimalt at få tæsket den her Royal Giant. Det kunne være sjovere ting. Normalt så spiller folk det her dæk, hvor de bruger Rocket'en til at counter de units, der kommer ned omkring ens Hog Rider. Øj, han er lame ham her. Så tænker jeg, at vi prøver at lave et push med Ice Golem, med Hog Rider, og så forhåbentlig kan vi få smidt Rocket'en direkte ned i skallen på nogle Elite Barons. Heldigvis er han klog, heldigvis for ham, svær for mig. Er han klog nok til at vi får taget en ud? Det var okay. Og få taget hans tårn ud. Og vi får fjernet hans... Og han får et skud. Jo. To skud? Ej, hvor er det tavligt. Han har også marginalerne med sig nu. Sab. Og fantastisk, at han smed sin minion hår direkte op i hovedet på min Ice Golem, så jeg kan få super fin value. Det er skidt, det der. Det kunne godt koste mig spillet. Vi skal have sat en stopper for det her push her, inden det går helt galt. Jeg burde have brugt min Rocket før. Au, au, au. Det er ikke så godt, det her. Nå, dårligt spil. Mere end jeg vil sikkert sige til det. Men altså, vi fandt ud af, at Rocket'en skal ikke bruges på at fjerne den her Ice Wizard. I stedet skal vi bruge Rocket'en på at fjerne de tropper, der kommer ned omkring Hog Rider'en, når vi skyder den afsted. Det er trods alt første gang, jeg spiller det her deck her, så jeg synes egentlig selv, det er lovligt undskyld at lave et par fejl her i starten. Og selvfølgelig smider hans bæregoblins ned i samme sekund, som jeg... Altså, heldet er heller ikke med mig lige nu.
Men sådan det. Så kæmpe tab af elixir der, allerede i starten. Det er jo ikke helt optimalt. Og nu prøver vi bare at se, om vi kan få hentet lidt elixir ved at spille lidt mere defensivt. Det er det Royal Giant, altså. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal sige til det. Og så får vi ikke timet vores cannon korrekt. Det kunne nærmest ikke blive værre. Tænker altså med mulighed for at kunne lave et push, hvor vi får taget brug af vores musketer. Samtidig med, at vi har vores sap. Hogwider. Hvorfor får den ikke to sving? Og vi har mødt en rigtig idiot her, tror jeg. Så forhåbentlig kan vi få lov at vinde spillet, så vi kan give ham lidt tilbage af hans egen medicin. Ej, Skullum, lige til at distrahere de her små. Wow, wow, wow. Hvorfor siger man sådan noget? Jeg forstår det ikke. Jeg forstår det simpelthen ikke. Nede fra bunden af igen. Og så skal vi bare være klar til at counter hans Royal Giant, i den kommer her. Og det er vel egentlig okay det her. Og Zap, altså, hvorfor smider han det også ned direkte i rode på sig? Altså, han har overhovedet ikke styr på, hvilken card rotation man har. Og fint, han bruger sin cannon her. Lidt synd, at hans fire spells kommer til at tage med musketer ud, ellers havde det været rigtig, rigtig fint. Men vi begynder stille og roligt at arbejde os tilbage i det her spil her. Og forhåbentlig kan vi lave et lille comeback. Ice Golem og Zappen skal helst kunne ramme hele baduljen på en gang. Og Fire Spirits, kom så med de Fire Spirits, kom så med de Fire Spirits. Desværre ingen Fire Spirits denne gang. Ej, det er skidt, hvis jeg taber igen. Det er virkelig fæsen fyldt. Men sådan der, man kan ikke være lige heldig hver gang. Rocket. Boom. Zap. Kom så. Vi holder os lidt liv, men det ser ikke alt for godt ud. Hvis ikke jeg vinder det sidste spil, ikke? Så ja. Jeg ved sgu ikke, hvad jeg skal sige til det. Og jeg tror egentlig fejlen sker, at jeg ikke får kørt min card rotation hurtigt nok. Tavligt. Ikke helt optimalt spil her indtil videre. Altså, jeg hader at tabe. Nå, man må bare prøve igen. Det lytter ikke noget at være bange for at spille, fordi hvis ikke man tør spille spillet, så bliver man aldrig nogensinde bedre til det. Så den eneste måde, man kan komme ud af en dårlig stime på, det er enten ved at prøve at analysere sin fejl, spille lidt mere, og så bare håbe på, at man lige pludselig finder tricksene til, hvordan man vinder med det dæk, som man gerne vil spille med. Men jeg tror, mit problem indtil videre har været, at jeg ikke har kørt mit cycle hurtigt nok. Og helt perfekt timing af de her små søde skeletons. Ny ejerskulder. Og Hogwider herover, så forhåbentlig gider den lade være med at løbe ind til den her tombstone. Ja. Tænker jeg, så tog han Zap lige min musketer ud. Ja, det er ikke. Det er ikke lige den bedste start på dagen, det her, må man sige. Men altså, indtil videre har han ikke skadet mere på mit tårn, end jeg har skadet på hans, så det må man jo tage med som en positiv ting. Vi skal være klar til at bruge vores Ice Golem, for der kommer søde små lige på bavens løvende. Lige om. Det gjorde jeg så ikke. Jeg havde troet, at der kom søde små lige på bavens løvende lige med. Og jeg er egentlig lidt bange for at bruge min Hogwider, men jeg kan ikke rigtig se, hvad jeg ellers skal gøre, fordi spiller jeg min Ice Golem, så bliver det lidt noget rod. Der kom de så. Og helt perfekt counter. Jeg er overbevist om, at vi kan counter det her uden nogen problemer. Og det kunne vi også, så
Så selvom han havde nogle skeletons over i den her side her, højre side, og han havde Ice Golem over lige på Barons venstre side, så formåede vi at forsvare imod ham kun ved hjælp af 5 elixir. Ja, vi er nødt til at gribe det her spil lidt anderledes an. Og igen, super fin counter, vi får lavet her. Bugwiner, kom så. Og problemet er, den her tombstone her, der virkelig giver ham fin value hver eneste gang. Så vi skal cycle hurtigere, billigere kort ned. Det var det samme problem, jeg havde før. Jeg er ikke super glad for at cycle, for at sige det som det er. Jeg kan have klart bedst lide at spille defensiv, og så prøve at lave counter push. Og det her dæk, det er jo et cycle dæk, så det handler om hele tiden at se, at man kan få taget sin modstander i ikke at have hans counter til Hogwarts. I det her tilfælde, så er hans counter jo så hans tombstone, så den skal vi have fanget ham uden. Irriterende. Og nu har vi fanget ham uden tombstone, og derfor er det præcis det rigtige. Det er flot at finde ud af det i tredje spil i overtid. Det kunne være, at jeg skulle have fundet ud af det bare en lille bitte smule før, ikke? Jeg tror ikke, vi kan nå at vinde den her. Det er sgu lidt for sent, jeg har fundet ud af, hvordan man skulle gøre. Men så kan man så sige, så ved man det til en anden gang. Og jeg er ret sikker på, at vi ikke engang behøver vores kanon her. Forhåbentlig kan vi... Ja, det er jo ligegyldigt, vi kan ikke nå det. Hvis vi havde haft 15 sekunder mere, end vi har, så havde vi godt kunne hive en sejr hjem her. Og det må man jo tage med. Ej, vi tager lige det sidste spil. Sidste spil, så skal den kraftedme hen over nakken. Vi skal vinde. Vi kan ikke lave en video uden at vinde spil. Og hvis det resulterer, at jeg skal spille 10 spil, så må det være sådan der. Jeg skal vinde, ellers må den her video ikke slut. Og jeg skal vinde med det her deck, vil jeg mærke. Det, altså, det kan simpelthen ikke være rigtigt, at jeg ikke kan vinde med en Hogwarts deck. Level 10, please, lad nu være med at have level 13. Common cards. Det er simpelthen en af de mest belastende ting i hele verden, når man møder en, der er i lavere level end en selv, men har crazy høje kort. Okay. Ja, det bliver spændende det her. Hvordan vi lige skal få... Det tænker jeg er meget rart, at han gider at gøre sådan her. Og vi får counter det okay, det her. Det kunne have gået helt galt, men man må være meget tilfreds med det udfald, der var her. Hvis vi har mulighed for at bruge vores rocket på hans tre musketerer, så vil det være virkelig, virkelig fedt. Kan vi trække den herover? Det kunne vi så ikke. Målet var, at den søde lille knight, den skulle have løbet efter den her Hogwarts. Det gjorde den ikke, men vi får stadig givet hans tårn to sving, og det er egentlig udmærket. Kan vi undvære den her? Det kan vi godt. Perfekt. Udmærket. Vi har styr på det, og... Der kommer de. Det er fint nok bare at få to af dem væk. Det kan man egentlig ikke brokse over. Så det er egentlig ganske udmærket. Zap det her væk, så vi kan bruge vores Ice Golem til at tage sig af hans musketær. Okay, stramt. Men igen, så bliver det egentlig countered. Okay, var jeg ved at sige, det var ikke helt optimalt det der. Ja. Et sving. Nu begynder vi at være dernede, hvor vi kan rocket hans tårn i stykker, hvis det var det, vi havde lyst til. Lidt irriterende, at han spiller sin musketer helt der fremme. Det var fornuftigt nok, kan man sige. Kom så, søde liv. Det nåede vi ikke.
Men Push her med Ice Golem og med Hawk Rider, den kan han altså ikke gøre noget ved. Eller så kan han takket være en lock. Men Rocket, Hawk Rider, indtil videre, så synes jeg ikke, at, at dækket har overbevist mig. Men det er måske bare mig, der er dårlig til at spille det. Det er så også allerede første gang. En sejr, to nederlag, og nu er gjort. Ja, og når man tænker på, hvor jeg befinder mig i pokaler, så er det ikke helt optimalt. Jeg håber, I fik noget af den her video. Hvis I gjorde, så giv den lige thumbs up. Og ellers så håber jeg bare, at I har lyst til at subscribe, sådan så jeg altid ved, hvornår der kommer nye videoer om Clash Royale.